aften, så har man kommet i den her video. I ved det godt, i min sidste video, der står jeg jo til sidst, at jeg skulle til fest i dag, i aften. Men det skal jeg selvfølgelig. Jeg sagde også, at vi ikke fik at vide endnu, før vi ikke fest du var til. Men det siger jeg i den her video. Så gider jeg. Men som jeg også sagde, så kan man den ud i morgen. Så dagen efter, at der var fest. Så I tænker på, altså når jeg ser den, så skal I tænke på, at det var går. Fordi at jeg ikke går op dagen efter, så skal I tænke på, at det var går aften. Det er for, at når jeg siger, at det var i dag aften, så skal I tænke på, at det var går aften. Men jeg sagde jo, at jeg vil sige min festvar, vise mit tøj, så snakke lidt om, hvad festen handler om, og så kommer der nogle kip, og måske nogle binder til sidst, hvis jamen ja, på skolen har taget binder, så kan jeg vise dem til sidst. Men i hvert fald fra hele skolen er med til den fest, så det er om aftenen, så lige efter skolen. Så jeg skal tilfælde i skolen, men lige efter skolen er der fest på skolen. Jeg var der bare der også sidste år, og det var helt vildt. Men det hedder faktisk, jeg kan se, hvad navnet siger nu. Det hedder faktisk ungdomsfest, hvis det er noget, der på min skole, men på min skole er noget, hedder det. Men på, i ungdomsfesten skal hygger vi os, så kommer vi, vi kommer, ja, hvad hedder det nu? Altså, vi kommer ind i skolen nu, det er jo på skolen, og så går vi ind i et stort rum, og vi skal holde en fest. Så tager en af jerne et binde af os, sådan, og så går vi ind, og så venter vi på, at de andre kommer. Kommer også nogen fra nogle af de gamle, som der rykker ud fra skolen. Og så når andre timer kommer, så skal vi spise noget mad, som lige er jævet. Så bagefter det kan man danse, og så er nogle forskellige jeg. Og så kan man købe tif og sodavand, og så ind til klokken 9. Jeg tror, vi skal være der ved... Nej, ind til klokken 9. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, vi skal køre i 4-tiden. Og så skal vi være der til klokken 8. 9-tiden. Det er ikke mange timer, men det er hyggeligt, kan jeg sige. Og så vil i det tøj, jeg skal på, det viser jeg i objekt. Nu ligger det lige bag ved mig, som I kan se, at det er en rød, fin tone, jeg skal på. Og hvis jeg nu ser tone forkert, ved jeg godt, at jeg ser det forkert. Og undskyld, det er mit problem. Ja. Men først viser jeg i min pæne tone. Den her skal jeg på i morgen. Ja, som I kan se, den så er den meget åben heroppe i toppen. Men det er sådan en fin en. Og så er sådan nogle løse steder her på. Den er meget fin. Skal I retten op, så I kan se med det? Det er farligt. I mandags var jeg jo til Tanja. Det ved I jo ikke. Men der er bagefter det, så kigger vi ud i Binka. Og så skulle min mor have noget fint tøj, for vi skulle til barnet på søndag. Så min mor havde også noget fint tøj. Og ja, jeg skulle søge noget tøj til i morgen, som der er i dag. Ja, undskyld. Men så har vi fundet den her fine tone. Og så har vi fundet til nogle trøjer, og fordi den er så åben heroppe. Så har vi fundet sådan en t-shirt. Den viser jeg nu. Så har vi fundet den her t-shirt. Fordi der er sådan bunder heroppe i toppen, så kan man se det, når jeg har den på. Og så er den ikke så meget mærke til den t-shirt, så kan jeg meget mærke til, at der er bunder heroppe. Så selvfølgelig ned dem, så har jeg fundet nogen med grimer på, så jeg kan se det. Så jeg håber, kan fornemme det. Okay, mit kamera har jeg givet ikke. Jo, godt se, at der er grimer på. Jamen, ikke så tæt på. Godt se, at der er grimer på, ikke? Jeg har fundet giver på dambusser, som der er jeg hvide. Vi skal passe til t-shirten, så det ikke er alt for mærkeligt, at der er hvid heroppe, og så resten er rødt. Så jeg synes, at I skal have hvid deroppe, og så smykker. Hvor er det hen? Myndigt. Af handskade skal jeg have den her på. Altså, den her peger han, den her handskade er tit på. Siden jeg sender jævet. Altså, jeg gjorde den her for at sige, en fast jævns. Dengang det skulle være fantastisk, jeg tror det er 2 år siden. Jo, altså der havde jeg sådan en hvid tone på fast jævns tone. Så
så spjolder jeg en klart gennemsigtig handske. Den bruger jeg til mange ting bagefter, fordi den passer ud til den her. Og den passer til det her. Og så tager vi med armbånd. Så har jeg fået armbånd af min ven fra skolen. Hun hedder faktisk Pernille. Så der har jeg fået armbånd her. Hvor der står mit navn på. Jeg skal se det. S-O-F-I-E. Og så står der pæne perner rundt om. Den skal også på. Bare for at være i en gade. Det finder jeg. Men det skal jeg på. Så lige om lidt kommer nogle små klip og små viver fra festen. Og den her video kan jeg have set den på Jan. Nu er jeg på et andet for Jan kæft, for jeg ved det faktisk ikke nu. Jeg skal også snakke her om. Jeg er trømt. Nå. Men jeg ser de klip nu. Hej. Hej igen. Jeg vil lige sige noget, for jeg ved godt, at jeg sagde til jer, at der kom de der videoer nu. Men jeg er lige kommet hjem fra festen. Jeg har en vej på, som I kan se. Og det er jeg lige kommet hjem fra festen. Det var hyggeligt. Det var hårdt. Jeg søger. Klokken er kvart i 9 om aftenen. Det er nice, ikke? Til min mor. Så skulle jeg lige sige det her til jer først. Fordi at jeg havde lavet en video. Og så nogle bænder. Fordi ja, som jeg også sagde i den første klip, at jeg redigerer den i morgen, så den kommer op i morgen. Så, ja, som der er i dag flere. Men, ja. Men, alligevel. Så jeg vil lige sige til jer, at jeg jo en video, og så masser af binder, fordi jeg tog nogle binder. Jamen, jeg selv, fordi jeg ikke må. Altså, jeg har jo en video, men jeg sådan filmer nogle af de andre. Men jeg prøvede på at gå det så mørkt, som jeg kunne se den her. Men jeg måtte ikke fange op på YouTube, uden at jeg ved det. Men jeg prøvede på at gøre, som jeg kunne se den. Men der er også nogle af de der, nogle af jerne fra skolen, der har taget binder. Dem tror jeg, de har sættet på Indre. Ja, og så kan jeg få dem af min mor. Og så kan I se dem til sidste video. Men det var bare lige det at sige, jeg skal sige. Og jeg sveder, og jeg har det virkelig klamt. Og hygge mig med mine venner, og få nogle af jerne fra min kasse, og her og det. Og ja, jeg håber også på, at I vil hygge jer også i den her video. Men faktisk også til sidst i den her video, så siger jeg ikke forbindelse med peger, fordi at jeg gider ikke at kippe til med det. Men jeg må bare sige endnu, at I må like og subscribe, og så skrive ned i kommentarer. Men jeg synes, det her var hyggeligt at se på. Eller andre ting. Så jeg viser jer i den her video, og så lille binder. Og så siger vi farvel bagefter. Nej, jeg slutter bare videoerne. Så er det farvel bagefter. Men jeg starter de der videoer og binder. Yes. Oh.